Jeg hedder Kenneth. Jeg ejer Centralområdet. Vi havde et røveri i København og et i Nyborg, og besluttede sig for 3 år siden at flytte til Bjæverskov og samle det hele under et tag. Og i den forbindelse blev vi kontaktet af Rest til Ressourcer, som vi selvfølgelig sagde ja tak til. Det var stukket lidt af for os i udgifter, fordi alt fokus var på produktion, på salg, på indkøb, på emballage osv. Vand alene fandt vi ud af, at vi brugte for knap 400.000 kroner om året. Og efter at have været sammen med Rest til Ressourcer fået fokus på det, har vi bevæget den ned til omkring 180.000 om året. Den investering, vi gjorde for at lave besparelserne, så det blev, som det altid havde været med vandforbruget, var at sætte nogle dyser på til en investering på 6.000 kroner. Så vi sparer den faktisk hjem på et par dage, vil jeg tro. Jeg har været i det her fag siden jeg var 15 år, så det er 26 år nu. Og når man kører en produktion så mange år, så ved man præcis, hvordan man gør. Vi fandt ud af, at selvom vi var så kloge, som vi var, så gjorde vi faktisk noget skrubravne forkert. Det vi fik mest ud af ved at holde møde med Rest til Ressourcer er ikke så meget rådgivning som sådan. Det er faktisk mere, at man har fokus på udgifter, hvad der hedder el, vand og varme. I forhold til, hvad det kræver tid at gå i gang med sådan et projekt her, så er det meget mindre tid, end man regner med. Det kræver ikke ret meget at gå i gang, for de rådgivere, man så arbejder med, er sådan rimelig selvkørende, så de skal bruge lidt oplysninger, og så er det det. Jeg tror, der er mange, der kunne lære en masse ved at lige tage den smule tid, det tager at holde et møde med en rådgiver. Noget af det her, der har glædet mig rigtig meget ved at kommunen tager fat i os, det er, at kommunen rent faktisk hjælper dig. De vil komme og hjælpe dig. Modsat at kommunen, stat, det hele, plejer som regel at komme og kontrollere dig, om du gør tingene rigtigt, Arbejdstilsyn, Fødevarestyrelse osv. Så man plejer som regel helst at bakke lidt ud, når de kommer. Den her gang kommer det rent faktisk for at hjælpe dig. Det vil vi godt bruge meget mere af.